du vil som leder af Skovvang skulle se dig selv stå i spidsen for et hus, der er helt nyåbnet. Det er helt nybygget, så det er flotte nye rammer. Men der er jo et hus indvendigt, hvor medarbejderne skal samles. Der skal skabes en kultur, hvor vi netop skaber værdi for beboerne. Og det vil sige, at det er helt nye rammer. Der er nye rutiner, der skal køres ind hos vores medarbejdere, men i særdeleshed også hos vores beboere. Hverdagen er meget forskellig, fordi at vi har så mange forskellige borgere. Vores borgere har forskellige behov. Man kan overordnet planlægge en hverdag på Skovvang, men man kan ikke planlægge helt ned i detaljer, fordi det er alt efter, hvor borgeren er lige præcis den dag. Det vil sige, at vi vil ikke kunne lave en almindelig rundepleje, men vi bliver nødt til at se individet, før vi ser opgaven. Men den der omstillingsparathed skal vi også kunne som personale, og det synes jeg, vi er rigtig, rigtig gode til. Skovvang, det skal være en arbejdsplads, hvor vi har dedikerede medarbejdere. Vi skal have en leder, der kan sætte en både kærlig, men også meget tydelig retning, og stå på mål for den kultur, vi gerne vil være rundet af. Det er en kultur, som er båret af et tillidsfundament, hvor vi tror på, at vi vil hinanden det godt, at vi altid vil beboerne det rigtig godt, at vi er imødekommende. Og så handler det faktisk også om, at vi arbejder kontinuerligt med forbedringstiltag, så vi hele tiden bestræber os på at blive dygtigere og dygtigere. Det, der gør det spændende at arbejde på Skovvang for mig, det er, der er ingen hverdag, der er ens. Der er mulighed for at udspille sig kreativt, der er mulighed for noget fritænkning og løsslippen af medarbejdere. Og det der med at kunne være så tværfaglig og arbejde så tværfagligt med hinanden og finde fælles løsninger for, at en borger er i centrum og for, at en borger kan få et værdigt liv.